Vi skal prøve at se nærmere på, hvordan en funktion, når du bruger den på et udtryk med en usikkerhed, hvad resultatet så bliver. Det vil selvfølgelig blive afhængig af funktionen, anvendt på den værdi, du har målt. Og det næste, vi skal finde ud af, det er så, hvor stor bliver usikkerheden på funktionsværdien. Og det viser sig, at den har en formel, der ser sådan her ud. Det vil sige usikkerheden på den oprindelige værdi ganget med, og så skal vi have den afledte af funktionen i punktet a, altså det sted vi kendte, og så skal vi bruge den numeriske værdi af den afledte og så gange på den oprindelige usikkerhed. Men hvorfor det præcis er sådan her, det kan vi lige se lidt nærmere på. Det er lettest, hvis vi starter med at se på en tegning eller en illustration af det. Prøver lige at skitsere en funktion. Vi har x ud af x-aksen her, og så har vi en funktion, der måske ser sådan her ud. Så går jeg ind og måler min funktionsværdi hernede. Det er a. Så kan jeg så gå op og finde ud af, hvor er funktionsværdien her, og så bestemmer jeg den her. Den ligger herude. Og det er sådan, jeg ville regne det ud, hvis ikke der var nogen usikkerhed på den. Den her værdi, den holder stadigvæk. Det er den mest sandsynlige funktionsværdi. Det er i hvert fald den, vi skal angive til sidst. Det forklarer, hvorfor det ser sådan her ud. Spørgsmålet er så, hvorfor alt det her kommer på, og hvordan det hænger sammen. For at finde ud af det, så skal vi prøve at se lidt nærmere på funktionen omkring det her punkt. Og vi gør det lidt simplere at se på, eller i hvert fald regne på. Og det gør vi ved at gå ind og så finde den afledte af funktionen i det her punkt. Og så i stedet for at regne på funktionen, så regner vi på en Taylor-udvikling af funktionen. Omkring punktet A. Og det er så en førsteordens H. Godt. Og det betyder, at nu har vi en noget mere simpel funktion at se på. Den funktion, vi bruger til at approximere funktionen, ser nu sådan her ud. Vi kalder den p. Det er igen en funktion af x. Og den er så lige med funktionsværdien i a plus, og jeg skal lige have lidt ekstra plads her, plus den afledte af funktionsværdien i a gange med x og så minus a. Okay. Og vi vil så prøve at bruge den her til at finde ud af, hvor to punkter ligger henne. A plus vores usikkerhed delta a, og hvordan a minus delta a ligger. Sådan. Og nu må vi lige prøve at se, hvad der kommer ud af det. Hvis vi bare prøver at sætte a ind i det her eksempel. Lige a plus delta a. Sådan her, så har vi, at p af x, x skal være lige med, og så a plus delta a. Jeg håber ikke, det bliver alt for rødt det her. Så vil jeg gerne bestemme p af x. Vi kører på med f af a plus f mærke af a, og så har vi x minus a, præcis ligesom herop. Så prøver vi så at sætte x-værdien ind, og det gør så nu, at den første del her, den ændrer sig ikke rigtigt. Der står ikke x på i den her nogen steder. Den afledte af x ændrer sig heller ikke, eller den afledte af f af x.
mens herover der har vi x, det var nu a plus delta a, og så skal jeg trække a fra. Det der står tilbage, det er delta a. Sådan der. Så det var den ene funktionsværdi, vi har ved a plus delta a. Det går over og bliver det herovre. Tilsvarende, hvis vi sætter x til at være a minus delta a, så får vi p af, jeg kan næsten lige så godt skrive værdien ind. Sådan her. Jeg skriver det lige her nedenunder, fordi ellers så løber jeg tør for plads. Ligesom før bliver den f af. Den afhænger ikke af x. Og så har vi f mærke af a. Og så minus delta a tilbage. Fordi a-værdien heroppe, den bliver trukket fra. Heroppe fra. Godt. Så det vi nu har, der kommer ind, det er, at hvis vi ser på værdien af a minus delta a, så bliver den fa plus, og så har vi f mærke af a delta a, og vi har a plus delta a. Og vi skal også lige have plus her. Sådan. Og så skal jeg lige have parentes på, sådan at det bliver egentlig et minus, der bliver ganget på. Og det vil sige, at når a-værdien kan gå fra, eller x-værdien kan gå fra a minus delta x, eller delta a, til a plus delta a, så kan funktionsværdien ligge i det her interval. Og det kan vi så også vælge at skrive som, at f af a plus minus delta a, så skal være lige med funktionsværdien af a. Den går igen begge steder, både herop og hernede. Mens at den del, der står her, der er forskellige fortegn på den. Det kan vi se her. Så det bliver enten plus eller minus. Og så den afledte af f a. Og gange med delta a. Så for at være sikker på, at det der står herovre, det er en positiv værdi. Det gør egentlig ikke en stor forskel, når vi har plus og minus her. Så vælger man ofte at skrive det sådan her. Med f af a plus minus, og så tager vi numerisk værdi af f mærke af a, og så ganger man den med delta a. Vi ved, at delta a, den er positiv. Når vi har taget den numeriske værdi, så er den her også positiv, og så derfor ved vi, at det hele er positiv. Så nu har jeg forklaret, hvorfor når man beregner en funktionsværdi ud fra en usikker måling, i det her tilfælde a plus minus delta a, så får vi det udtryk, der står hernede.